Ja, så kan vi altså komme i gang med det her første opgør, der er i denne omgang af ESL Challenger League. Det er altså den tredje af slagtene. Og der er altså ikke nogen kære mor. Taber man til kampen, så ryger man ned i Lord Bracket. Så det håber vi selvfølgelig ikke, det sker for Sassy. Der skal være meget, meget køreklar imod det her. Novak. Og jeg er også næsten sikker på, at de kommer til at være. I hvert fald når man kigger lidt på ranking, så er det altså Sassy, der er store favoritter. Lad os se, hvad de kan få gjort på Dust 2. Ja, lige nu Syfon. Her. Den her smoke, der kommer. Kappe, der håber, han kan blokke lidt, men ligger altså rigtig godt. Molotov på korten. Lucky, der bliver tvunget væk, og lige pludselig bliver de altså isoleret lidt fra hinanden. Og hvad så nu, Syfon? Ja, hjælpen kommer der en lille smule for Lucky der. Så står kæmpe kamp for os også. Næsten lov til at komme væk bagefter. Syfon. Ja, der måske kan få lov til at blive aktiveret, mens de altså kommer og hjælper mange steder fra. Men Novak står der altså også med det samme. Ja, Kappe. Måske lige fange lidt på det forkerte ben. Og så er det jo begge, der skal redde det hele. Han spotter altså en, der kommer op i tuben, men det er altså nede på midten. Mester, du må ikke løbe med ryggen til. Her det er godt nok tæt på, han bliver slagtet når, og så lige præcis kommer op på langdistancen. Ja, han ved godt, han er så presset lige nu. Novak, der ved, de skal hen og få nedlagt ham, før de ligesom kan begynde at plante bomben. Og slet ikke den her start, vi har håbet, Sassy, de altså skulle have kommet med. Novak, der altså får styr på det nede på midten. Og prøv lige at se, hvordan dobbeltpike kommer bagefter. Ingen chance for begge, og slet ikke den start for Sassy. Ja, selvfølgelig stadig et langt opgør. Men her. Overhovedet ikke den her ellers god start, vi har håbet for det danske mandskab. Sassy, der lige skal have noget betingelsestid, så de måske skal beslutte sig for. Skal de købe? Skal de ikke købe? Det kan også være, at de bare lige skal bruge de første par runder til at lige og måske spille sig lidt mere varm. Jeg har i hvert fald at tage en hel spar for at gå klar til næste runde. De vælter altså bare afsted. Direkte op i hovedet på dem. Der er ikke nogen grund til at se sig tilbage. Ja, det må man jo sige. Et eller andet sted, de får løst ganske fint. Og Novak på T-siden. Nu vil jeg så lige se, hvad de får gjort herovre. Og se, de ikke har verdens største bankbog. Kommer måske til at mangle lidt utility, lidt hister her, men ikke noget diffuse kit. Jeg håber, at måske mester han får lidt med. Og det gør han ikke, fordi han altså også gerne vil have utility. Men Becky, han har altså gjort det. Vælger altså også kun at tage for massen. Ved altså godt, det her diffuse kit, det kan være hamrende vigtigt. Det kan måske vise sig at være en rigtig vigtig plan for dem. Masser af utility, masser af flashes. Her. Jeg kan ikke rigtig se det helt store, men de kommer altså lige pludselig rigtig godt ud af det her. Lucky med en enkelt. Står så stadig endnu bag ved blå container, der kan ødelægge det hele. En god flash, der kommer ned bag ved Syfon. Og så kommer hjælper til, men stakken altså også bliver overtaget i samtidig. En af de ting, som jeg har pointeret rigtig meget på Dust 2, når der lige pludselig er så stor en slåskamp ud på lang, så må man altså gerne gå ind og tage darken. Og det får de virkelig løst fremragende i den her runde. Ja, en lækker runde. Men de vælger altså også at få købt op med det samme. En scout, der også kommer i spil. Heldigvis ikke nogen fra Sassy, der lige bliver påvirket på det. Det er på korten. Her mister. Ser skyggen, kommer med prefire. Det er dejligt prefire, der kommer til korten. Lige på det sætter sig i hovederne på mig. Hvad hernede på langt? Syfon der står og gemmer sig bagved. Tasman, der står og venter på, at der måske kommer noget. Men det er altså lige pludselig, det går stærkt. En, der står og hygger sig ned på midten. Den her kontakt ude på langt, den kan altså virkelig komme til at være meget, meget giftig. Lucky, der måske kan blive fanget op på sidet. De kommer altså også stille og roligt over korten. Der er ingen tvivl om, at Lucky, han har i hvert fald hørt det. Ja, man kan godt se lige nu for Sassy, de vælger at tage konsekvensen af, at der er måske åbent et bal, til at de måske kan få lov til at komme over og tage sidet, uanset om det er B eller på A, men så tager de altså slåskampen bagefter. Smuk ned til C til spawn. Står selvfølgelig virkelig skarp på midten. Men det er altså A-side.
Og det, der er så vigtigt lige nu, det er, at Syfon, han er lige nede på langdistancen. Så de bliver meget, meget hurtigt kvalt op på sidet. Novak, der er virkelig skud at vinde nogle store dueller her bagefter. Ja, Lucky, der i hvert fald kan høre sindssygt meget hen over hovedet på ham, men de skal altså stadig hen på sidet. Og så må vi se, hvor godt det her retake det kommer til at være der. Nathan, der er så lige præcis et gram for langt, ligger altså op på den anden side af boksen. Og lige pludselig over at få taget korten tilbage. Stille og roligt bliver retaket sat i gang. Her Sassy får lov til at få rigtig meget plads lige nu. Men det er altså lige pludselig begge, der får sådan ind på smasken. Lucky, der altså følger med bagefter, og så finder lige på din dobbelt åbning. Syfon selvfølgelig med verdens bedste timing på lang. Og et lækkert retake, vi har fra Sassy. Han er så vigtig, den her position nede på lang. Fordi hvis der Syfon er mester position, jamen så får de lige pludselig alt for meget spilleplads alle steder. Og der ser vi også lige pludselig konsekvensen, hvordan Sassy, de er meget, meget hurtigt til at lukke dem ind. Ja, virkelig en lækker runde. Men til gengæld også et bombplan, de får for Novak. Giver dem i hvert fald lidt penge, men ikke nok til, at de kan komme med det store køb. Og nu skal Sassy jo bare være klar. Det er jo her, de skal bygge på. Ja, en hurtig smuk, den hurtige flash. Ja, så tager de altså lige lidt med ro. Det er godt, den her Deagle måske kan komme ud og søge en lille smule. Får de lov til at komme på korten, så har vi altså mester, der står. Der er lidt hurtigt at bruge sin utility. Ja, så på korten hele kommer til at foregå. Ja, en ny god molotov, der kommer. Der står mester jo lige pludselig at få en solo fight. Står lige pludselig noget åben. Så kommer Nathan bagefter. Den sidder altså lige pludselig rigtig godt bagefter. Men han får sådan en på knolden. Kommer lige pludselig piker måske lidt for voldsom. Lucky sammen med Syfon. Og de vil jo gerne lukke det her ned med stil. Det skal jeg også love for, at de får gjort. Fremragende runde. Mester, der måske lige er lidt for ivrig op på korten, men det tager vi sgu med. Jeg har så også med at få taget selvtilliden nu, når der er mulighed for det. Og det er et BO3-opgør. Nu kommer vi altså ud på bagefter. Og kommer vi så langt, vi skal ud på tredje map, så bliver det Inferno. Men der er ingen tvivl om, når vi kigger lidt på det her, så er Sassy store favoritter. Ikke at vi skal afskrive det, men det kunne potentielt godt gå hen og blive en 2-0 sejr. Ja, masser af til, der kommer ned på midten. God ny position, der kommer til Lucky. Ja, pladsen ligger bare rigtig godt til, at han selv bliver påvirket. Men hvad så på Cappy? Står og gemmer sig ned i smokken. Vil måske gerne spille sig væk. Han kan høre rigtig meget. Han vil virkelig måske gerne lave det helt store play. Bliver låst bag ved boksen. Det kan være meget, meget giftigt, det her fra Cappy. Han kan finde det hele, men han kan altså også virkelig blive slagtet lige om lidt. Han går direkte ind. Det er næsten imponerende. Han får taget en dobbeltkill på det her Cappy. Oj. Det burde han jo næsten ikke få lov til. Der er altså nogen, der lige pludselig måske snorks over modsat. Han står med AWP'en og står og spotter mod midten. Det er jo nærmest Cappy, der går direkte ind i crosshavet. Og nu har de jo alle muligheder for at bare putte sig længere tilbage. Sassy. Nu har de jo et eller andet sted fået det, som de gerne vil have i runden. Find et dobbeltkill. Gør det så svært over for Novak. Så er det jo lige pludselig dem selv, der skal lave det opbyggende spil. Cappy, der bare står og jumper for informationen. Det bliver et split mod B-side. Molotoven. Her Cappy. Lige altså fanget lidt smule hund, men han er virkelig skarp med kunden. Hvor ser det altså bare dejligt clean ud for Cappy lige nu. Starter med de to første nede med den, derefter lukker fuldstændig for B-side. Sassy lige nu på 4 runder i streg. Ja, man skal virkelig ikke begynde at lege for meget med Sassy derovre. Velviden, det er ikke engang ham, der ligger top af scorebordet. Det er altså Lucky lige nu, og nu kommer han altså virkelig ud og måske skal støde med hammeren. Ja, i hvert fald på et map, hvor man nogle gange ser, at den her bliver fuldstændig fyret over disken. Ja, hurtigt smuk til Xboxen.
Igen den her smoke, der kommer til Lucky. Han bliver fuldstændig fanget. Og se om den her net... her det er Mester, der altså gerne vil give udsyn direkte op til netop Lucky, og der står på midten. Han er så tæt på at få connectet det her skud, og det er altså ham, der står med utilityen. Som de nok højst sandsynligt skal bruge til måske et split mod B-siden. Nu skal vi altså også til at begynde at holde øje med, hvad der sker over på B-siden, for de gør sig klar. Cabby lige nu med Nathan. Piggy, der står fuldstændig anti-flash på den. Så kommer timingen. De kommer næsten til at stå og line op, men Nathan kommer altså rigtig godt bagefter, men de bliver altså fuldstændig slagtet. Der er ikke nogen, der står og hjælper ned fra midten. Og så lidt kan det altså nogle gange bare gøre sig en enkelt smoke til CT-spawn er nok til at tvinge det her forsvar fra hinanden. Novak, der altså lige pludselig har fået fat i nogle store våben, og de har altså en ny smoke, de kan smide i hovedet på dem. Den bliver dog heldigvis lige nu brugt til Darken. Mens Lucky, han går klar med popflassen til Syfon og Mester. Og der kommer den. Hurtigt ind med det samme. Hurtigt ind på trader. De står også om på hinanden lige nu og skøjter rundt ind på sidet. Her. Deagle, der kommer og spiller lige præcis nok tid til også at få taget bomben bagefter. Det er ikke det kønneste, men vi tager runden. Ja, det giver i hvert fald lige pludselig nogle ekstra dollars over til dem, især også når de har tabt så mange runder. Novak, der nu har et loss bonus, inklusivt bombplan. Det er i hvert fald ikke her, de skal begynde at være bange for, at de kommer til at mangle noget. Og til gengæld kan vi altså lige se over for Sassy. De har masser af penge i baghånden. Nærmest 2 ekstra køberunder med den her. Ja, bare det opbygningsspil, så vi kender det. Tasman, der dog finder det første kill. Står altså bare skyder igennem smoken. Det er altså Syfon, der lige præcis går ind og snuser lidt for meget. Det kan lige pludselig godt gå hen og måske blive skidt. Ja, prøv lige at se her timing over på korten. Her. Lucky. Hvis du gerne ser, om han kan finde noget plads tilbage. Kan altså også være et meget, meget stort kill, han får taget. Ja, i samme ombæring, så er det altså Cabby, der mister livet ned på midten. Lige nu, der er det altså forsvaret, der falder lidt fra hinanden. Og det er heller ikke sjovt at lige pludselig stå på bagkant på C til siden. Stille og roligt. Venter de selvfølgelig på, at der kommer en reaktion over for Sassy, som nærmest også er tvunget til det. Ja, begge det måske gerne vil over mod A-siden. Her der bliver han altså spottet, bliver altså også tagget, men han vil gerne over mod A-siden. Det er meget, meget tydeligt at se for Sassy, at de altså gerne vil lukke ned for A-side. Og bliver det ikke A-side, så bliver det nok højst sandsynligt bare sparet. Ja, det er lige nu Novak, der er i gang med at få lavet det stik modsat. Og der må man altså bare give dem. De fik nogle gode åbninger. Meget, meget tydeligt at se også for begge. Han altså gerne vil over. I stedet for at stå fuldstændig på den øde ø. At han altså går over og hjælper til på det her side. Og så er det jo bare nogle store våben, der kan blive sparet. Ja, nu skal vi altså også helst have de her våben sparet. Skal vi ikke til at have et eller andet klumpedumpe. Lucky. I en timing. Han begynder at bevæge sig i det samme sekund. Tasman, han kommer på korten. Er du sindssyg, hvor er det ulækkert at se på en gang imellem. Men det sker altså bare. AVP'en, der lige pludselig bliver taget fra dem. Den kan de lige pludselig have lange udsigter til. Men vi skal bare stadig glæde os over, for Sassy har altså penge i bankbogen. Så de godt kan få købt op. Men det er nogle gange her, hvor man bare tænker, okay, vi har langt. Gå nu bare ned og spille langt sammen. Der er slet ikke nogen grund til at stå over på rampen og lige pludselig stå udsat. For der er udsat for CT-spawn for korten. Og lige pludselig rigtig mange plays, men så ulækker en timing, der kommer. Det er lige præcis nok til, at Lucky han bliver straffet. 5-3 på det første map i det her BO3-opgør. Nuke står så på skud bagefter. Og skulle vi komme så langt, vi kommer ud på et tredje map, så bliver det Infernal. Så virkelig en fed veto, jeg synes, vi har fået. I det her første opgør, der er i den her ESL Challenger League. Det tabende hold er ikke ude af turneringen, ryger til gengæld en tur ned i lower bracket. Mens det vindende hold ryger videre i opper. Jeg ser, om Lucky han måske kan finde sit timing. Den her smoke, der altså bare gør det så svært.
Ja, men måske med en god timet. Så kan han måske få det udsyn. Det er altså virkelig godt kommunikeret, selvom man mange gange bruger naten ned til lowerdakken. Så Bloomer han altså et udsyn til Lucky i stedet for. Nu kommer der altså lige pludselig en reaktion. Slipper altså langt for at komme over og få taget korten. Har altså lige smukket langt også. Men se nu lige, hvad der sker nede på midten. Ej, hvor der bliver larmet meget. Der bliver flasset rigtig meget. De burde jo næsten vide, at der sker noget på korten. Molotoffen, flassene. Men Molotoffen ligger altså for langt. De står altså på den anden side af Molotoffen. Men langt bliver altså så småt taget. Og lige nu der har de altså god information i og med, at de har langt, så ved de altså nok højst sandsynligt, der sker noget på korten. De kommer så langt ud, men desværre, der stikker snuden lige pludselig for langt frem. Lucky med et godt kill, men det er 2 spillere, vi har tilbage fra Sashi. Langt der bliver taget. Kan de nå at komme op og redde det her tilbage? I hvert fald lige nu Lucky, der kommer til at stå i en meget, meget svær position i Gandalf. Ej, hvor er det også bare ulækkert. Det er godt spil af dem. Det er virkelig godt spil af dem. Novak, der virkelig får banket en runde på tavlen. Ja, nu begynder konsekvensen måske at melde sig en lille bitte smule. Kan dog stadig ikke få købt op, men vi har 3 runder tilbage totalt. Jeg skal altså ikke helt afskrive det her Novak-mandskab. De har altså vist, at de i hvert fald godt skal skyde fra sig. Tag det med ro. Og virkelig ting. Måske Sashi lidt ud af balance. Og det er jo det i hvert fald langt hen ad vejen handler om. Ja, netop at få set til at bare flyve rundt, så man ikke aner, hvad der sker. Ej, igen den her position. Men må ikke, at flasken den kommer op fra midten lige om lidt. Jeg har altså en, der i hvert fald godt vil op og presse citronen. Ja, smoken der kommer. Men Mester bliver selvfølgelig selv tvunget væk. Der er en Molotov, der kommer til at fail en lille smule. Måske engang et fail, fordi han kommer altså på den anden side. Med det samme, det er et smart lille move, han måske laver. Og får kastet Molotoven, så den ligger en lille smule skæv. Nu kommer de altså også ned på langsiden. Syfon, der i hvert fald kan høre det. Så er det nu Syfon. Han bliver spottet. Han bliver max spottet ned på lang, så skal hjælpen komme. Og den hjælp, den er bare rigtig til at fe. Når de altså står og holder ham. Nej, hvor spiller de kontrolleret. Og det hele sker altså på bekostning af, at der er en over på korten, der lige pludselig har et meget, meget stort play. Mester, der har taget konsekvensen. Der skal spares. Han kan simpelthen ikke nå at redde det sejt tilbage. Ja, lige nu Sashi, der i hvert fald kommer til at have lidt problemer. Virkelig også en fræk lille soloplan på korten, der virkelig åbner det hele. Og prøv lige at se, hvor hurtigt de bare går på jagt. Nu ved Novak altså også, at bankbogen på Sashi ikke ligefrem er den kønneste. Men det er lige pludselig dem, der har overhånden. Ja, meget, meget vigtig kill, men vi har til gengæld også kun Mester tilbage. Og 5-5 kommer du til at stå. Ja, det kommer til at... Mester! Det er nogle vigtige kills, der kommer her til sidst. Det kunne lige så godt have kostet dyrt. Han får gjort det lidt dyrt over for dem, men de har jo rigeligt med penge til den her og næste runde. Det er selvfølgelig derfor, de også går på jagt i håb om, de kan få en lidt nemmere runde. Mester, der dog kan få droppet. Syfon kan selv få købt op. Det kan godt være et køb i håb om, at Sashi måske kan redde de sidste 2 runder. Men det bliver sådan lidt et halvvej for dem i stedet for. Ja, de skal have fundet en eller anden måde at lukke ned for dem. Ja, dem der kommer til at måske at bevæge sig lidt for meget. Smukt, der kommer ned på lang, men de har jo allerede VP'en, der står og lukker for det. Og det er ikke noget med, at de fyrer en masse flashes. Det er simpelthen det kontrolleret igen, og god Molotov, der kommer til korten. Nej, ja. Det er igen, de vælger at stakke op omkring korten i håb om, de skal have den her store slåskamp ned på midten, som bare ikke er tilfældet, og så bliver de altså bare taget med bukser ned igen. Smukt, der kommer til langsiden, og begynder de at bevæge sig op på sejren, så tror jeg ikke, de er klar på at tage, men han står så tæt i hovedet på dem. Prøv lige at se det her, og Mester. Den nærmest løber op med hænderne dybt ned i lommerne. Og nu er de jo bare tvunget nærmest tilbage igen.
Og ikke nok med de nærmeste tvunget tilbage, så kommer der altså også en stille og rolig i ryggen på dem. Ja, jeg vil gerne op på midten. Her. Ja, det er et godt kill, der kommer. Men er de klar på pump nede i Lower Dark? Han har lige set skyggen. Ja, begge i spawn. Det er sgu ikke nogen sjov cocktail, det her. Kan måske få lov til at komme ind her. Her det kan være et meget, meget vigtigt våben, han måske kan få fingrene i, men han skal altså også tænke på bomben. Ja, jeg var lige ved at sige det. Han bliver nødt til at tænke på bomben. Den altså har noget radius hen over ham, når han ikke har noget armor. Og Sashi, der bliver nødt til at tage en time op lige at få snakket den her sidste runde igennem. Og vi tænker på, hvor gode runder de havde, til de altså lige pludselig bliver rundtosset. Så kan man godt forstå, at hunden han måske lige skal rette lidt ind på dem. Ja, så er det opgør, når vi kigger lidt på det som i det store billede. Så er det altså Sashi, der ligger klart bedst af de to hold, der er med i den her turnering. Og vi bare lige kigger på VRS'en lige nu. Sashi som nummer 71. Og det her Novak ligger altså som nummer 119, men vi skal altså bare huske på en gang imellem, så kommer der altså nogle af de her underdogs, som nogle gange bare slår til. Og det skal vi for alt i verden ikke håbe, det sker i aften. Fordi vi vil altså gerne have Sashi videre i upper bracket i denne turnering. Ja, det er fornemt det her. De bliver simpelthen nødt til at vente på den her smoke, den popper. Allerede nu er problemer måske allerede skabt over fra Sashi. Ja, bestemt ikke den her start, vi har håbet. Ja, Tasman, der kommer ud på den anden side, får os overtaget lang, og ser vi det igen her fra Sashi, der bliver nødt til at reagere på at sige, vi kan ikke holde det hele, vi bliver nødt til at slippe noget. De går også ned og får taget midten. Gør lidt det samme som sidst. Slipper noget. Får så stærkt det andet sted. Men der er det altså bare langt, der bliver taget fuldstændig fra dem. Ja, den nye smoke, der kommer ned til Xbox, eller undskyld til porten. Direkte i hovedet på dem. De ser til gengæld ikke rigtig noget. Nu kan de altså høre, der sker noget ude på langen. Nu skal Sashi være klar på det her. Mange spillere, og de kommer listen af sted, som de gjorde før. Ja, Lucky, der står klar med en popflash. Ja, undskyld til selvfølgelig smoken, så han måske kan få noget plads at arbejde med. Men de kommer altså møghammer til, at han bliver altså også fuldstændig straffet på det. Ja, Flash, der holder dem lidt smule tilbage. Mister, der kommer i ryggen, men finder rigtig nogle timing. Og så er det Cappy, der måske skal finde noget i smoken, men jeg kan godt forstå, det er svært det her. Cappy godt nok med det. Monster kill, men begge skal altså se, at man kan få gjort den op på startet. Vigtig kill, der kommer fra begge. Han skal altså godt og stort. Han får taget dobbelt kill nu. Vigtigt det her for begge. Han kommer til at stå fuldstændig alene. Så vigtig en runde. 10 sekunder tilbage. Og de skal op og plante bomben. En lidt smule af det. Kan ikke have en nade over til sidet. Den kunne altså have gjort underværker lige nu. Han kæmper en kamp. Ja, så kommer dobbelt peak også lige om lidt. Han ved godt, det bliver svært det her. Men det er nu, han skal vise sine kvaliteter. Det kan han altså godt gøre en gang imellem. Virkelig komme til at sparke dem over skætteben. Og lige nu, der baiter de altså bare sekunder nu af ham. Nej, hvor står de stramt over på sidet. Og så kommer peaket. Der er sgu heller ikke noget at tage fra dem. De får spillet den godt til allersidst. Og 7-5. Sashi med 5 gode runder i streg, men man må godt nok også bare sige, at de blev slagtet med det samme bagefter. Nu må vi se, om de har styr på den her T-side. Og vi ser, Novak, de har været rigtig gode til at læste afsted langt hen ad vejen. Og virkelig presse i troen, men det er jo også noget, Sashi nogle gange godt kan lide at gøre. På samme måde. Der er en, der kommer. Her, det her, det kan godt gå hen og koste rigtig dyrt. Han står med de her dualies. Her er Sashi, han skal simpelthen clears ned i den her position. Og det er ikke engang sikkert, der kommer en clearing af ham. 3 spillere, Molotov, der kommer fra korten for at selvfølgelig gøre det svært, men ham her, han kan virkelig ødelægge det hele. Hvor er det vigtigt at Syfren, han virkelig får clearet den her position. Og vi har lige pludselig fået en åbning. Og hvad skal der så ske på den næste gang?
har stadig en smoke og en flash på Cabby. Der er stadig mulighed for mange spændende ting i den her runde. Ja, pump. Jeg går ned og ser, om han måske kan få taget noget ned på midten. Man ser ikke rigtig noget, og så har vi altså også Tasman, der kører offensiv på lang. Her, de står så lige pludselig med ryggen til. Der er ikke nogen, der holder den her position. Her, der kommer lige pludselig et godt kill på langdistancen. Smoke, der kommer til CT-spawn. Ja, lige nu Sassy, der gør klar til, at de skal køre det. Et pop ud mod B-siden, og det er altså her, hvor der lige pludselig står mange spillere. De ved godt, de skal ind og tage et plads et eller andet sted. Ej, mester, han ved godt, han bare skal stå og danse, men han står ikke og danser godt nok. Men sejr, der bliver taget fra Sassy. Det burde jo være en umulig opgave at retake det her site. Ja, Picky, der går ind og banger med hovedet, og så er det kun pump tilbage. Det er meget tydeligt at se overfor Sassy. De har taget konsekvensen. Bare sige, okay, vi spiller os bare udenfor. Der er ikke nogen grund til at give ham en chance. Og får han heller ikke lov til. Kæmpe runde overfor Sassy. Der er lige et cellebrug. Der er lidt clearing nede i Lower Dark. Det kunne have kostet dyrt. Men den her gang, der har de altså virkelig godt styr på det. Men nu skal de altså ikke til at begynde at tabe til det her forspejl, der kommer over fra dem. Sassy, der ikke valgte forspejl, men vi ser altså et forspejl fra Novak med det samme. Der er ikke rigtig nogen, der står og spotter midten heller, så de er en lille smule blindet på, om de har set noget. Men eftersom han lige har skudt med sin 5-7 nede på lang, så er der nok højt sandsynligt nogen fra Sassy, der har lige fået kommunikeret, at der er nok blevet købt op. Så de skal altså lige være lidt opmærksom. Ja, den her scout, den kan bare være så ulækker god. Prøv lige at se det her setup nede på midten. Der kommer flashen, så skal de altså være klar. Øj, her der bliver så holdt i bundfest. De står så lige på de rigtig mange til det. Men der kommer kills til højre til venstre. Ja, hvad beslutter de så for her? Og køre over mod B-siden. Det er altså direkte imod Deaglen. Det her, det kan godt gå ind og blive skræmmende. Den her Deagle kan nogle gange være virkelig ulækker, men den kan altså også virkelig være ringe. Men det her, det er altså et godt kill, men bliver så straffet med det samme. Og han står godt nok lige på de virkelig på herrens mark. Med scouten til allersidst. Jeg er bare lige ude at få samlet lidt våben. Og så får vi en udligning. 6-6 på det første map i det her BO3-opgør. Der er aldrig kommet styr på det, for jeg synes virkelig, det var en fed flash, der kom ned på midten. Fra Novak, som Sassy var meget tæt på at blive straffet på, men heldigvis så stod der mange klar til at modtage dem. Ja, det kan jo vise sig at være en vigtig galil. Inklusive også, at han kan få droppet sin pistol. Som han nok højst sandsynligt også har i baghånden. Så må vi se, om Cabby han kan komme ud og få tæsket nogle penge på bankkontoen med Magtin. Igen, den her position, der er ikke rigtig nogen, der står og spotter med den. Det giver altså lige pludselig en åben mulighed for, at de kan smutte i lortdarken. De kan gøre alle ting. Men det er lidt som om, at Sassy, de har taget konsekvensen og siger, okay, vi spiller os blandet på positionen. Men så må vi altså bare være skarpe på den. Vi har fuldstændig stå og holde 2 mand til den. Ja, Cabby, der heller ikke rigtig ser noget. Når vi lige kigger lidt groft på det, så er det et 3-mand setup, vi har på B-side. 2 nede på lang. Cabbys position kan potentielt gå hen og blive en position, der er fuldstændig ligegyldig i sidste ende. Jeg skal virkelig love for, at det går langsomt. Novak, der heller ikke rigtig giver noget gratis ved dørene, og det tvinger altså bare Sassy til ligesom at lave deres næste move. Når sweeperne kommer ned, så skal der nok højst sandsynligt smukke til Cabby, så de kan få lov til at sætte farten. Split mod B-start for Sassy.
Kører direkte op imod 3 spillere. Det kan godt være rigtig grumt, det her. Kører heldigvis væk fra de store våben, men der står altså stadig noget. Inde på det her B-side, der står rigtig mange spillere lige nu. Heldigvis så har vi altså bare et skarpt dansk mandskab, der kommer afsted. Kæppe, der godt nok bliver slagtet, men han får jo ikke rigtig lov til mere inde på startet. Det burde han i hvert fald ikke. Ja, Lucky der, så lige pludselig står langt væk fra det hele. Fedt, der dog ikke rigtig nogen stor timing. Nu skal de ikke til at miste noget mere. Så jeg siger, de løber fuldstændig forbi det hele. Syfon, der ikke får clearet vinklen. Det koster måske dyrt for 2 spillere, det her. Det er godt nok ikke det kønneste, men det er lige på din AK, der bliver tabt. Meget hurtigt bliver det dog straf for begge. Der er så også lige pludselig bliver tag op fra langsiden. Og lige pludselig låser. Han skal jo også tænke på at bomben. Den er så plantet til, at han måske ikke rigtig kan få sparet ned i kanten, så han bliver nødt til at køre væk derfra. Det er lige præcis det her med den her bombe i radius. Den er nogle gange fuldstændig sindssyg. Der skal man virkelig have styr på, om man har HP'en til det. Du kan nærmest stå og kigge på bomben og få noobien ind på B-side. Men løber du lige pludselig i modsatte retning, så skal du lige pludselig over på et helt andet map for at komme væk fra bomben. Ja, det kan godt være, det lige pludselig går hen og bliver nogle lidt peberede runder, men det er Sassy, der spiller sig i front igen, og nu skal de altså bare blive ved med at vise de gode spil. Ja, på T-siden, det er dem, der måske kan få lov til at kontrollere det fuldstændig, og håbe på, at de altså har en god nok køreplan til, at C-tæerne begynder at løbe lidt for meget med hovedet under armen. Og ligesom det, man gerne vil have, at ens forsvar, det bliver svækket af helvede til. Men det kræver altså også, at man måske har en god gameplan. Og det er jeg sikker på, at de har lagt. Ja, første store køb, de kommer overfra. Fra C til siden. Kæppe der prøver, så man kan sætte farten. Syfon er altså kommet ud på den anden side af smoken. Kæppe der altså kommet ned og får taget plads i midten, og det er lige præcis det her, jeg snakker om. Ja, man glemmer altså lige, at B-starten, når der lige pludselig kommer et modtræk med det samme. Men det går godt nok sindssygt stærkt lige pludselig over for Sassy. Ud på igennem midten igen, lister de altså igennem smoken. AVP'en, der står på lang distance. Og der ryger bomben ned. Her det er 2 gode kills, han lige pludselig får. Og den her runde, der slet ikke går som Sassy og håber. Jeg synes, det var virkelig en fed start, de får. Syfon, der får taget det her kill, lister altså på den anden side smoken. Kæppe, der selvfølgelig håber, at han kan få skudt nogen i ryggen over mod C til siden. Og det er det altså bare dem over på B-siden, der lige pludselig er måske lidt langsomme i deres rotation, og lige pludselig kommer til at stå klart bedre bagefter. Ja, den her runde, den går hen og bliver virkelig vigtig. Meget vigtig stor runde der er på spil. Ja, vi har set det her Sassy med den her ballonsmoke, der kommer ned til midtporten, og de så lister igennem den samtidig. Og de vælger dog at komme hen over korten, og igen, prøv lige at se, hvordan de står lige nu. Lukker altså fuldstændig ned for langt, står stadig også og kan tage slåskampen på korten. Det er noget af et run, der skal komme fra dem, mens Becky, han altså skal finde timing bagefter. Nu kommer de altså afsted, de kommer også lige på måske med rigtig meget fart, men mangler altså jo til tiden. Han er simpelthen klar med AVP'en igen nu. Hvor han er altså virkelig flyvende med AVP'en. Der er altså nogen, der skal finde den helt store kæp og smide den i forhjul på ham. Han må simpelthen ikke få så stor en leg med AVP'en derovre. Ja, det var lige pludselig alt utilityen, der er blevet brugt på det. Nu skal de ud og levere med aimet. Jeg håber på, at de kan spille sig mod det B-start, der er en lille smule svækket, eftersom han vælger at spille den udefra. Pump. Det er måske også meget godt spil for ham, og de tager konsekvenser og siger, okay, lad os bare køre retaket. Men Sassy kan måske nå at komme ind og få plantet bomben, og den skal plantes meget hurtigt, fordi ellers så kommer rotationen med det samme. Og der bliver de spottet.
Der skal plantes hurtigt. Der skal plantes smøghammer hurtigt, og så skal Lucky altså se, om man kan holde stand. De får et gratis bombplant, så har vi altså lige på de 2 mod 4. Det er ikke nogen nem runde for Sashi lige nu. Ja, de ved nærmest godt, at de skal se, om de kan få taget et eller andet, og det står de altså også bare og venter på. Mester, der bliver ramt i dunken. En, der kommer så stille over i darken. Der kommer pladsen. Lucky, der ikke rammer noget, og det bliver lige pludselig svært for Mester, der fuldstændig bliver kørt over, når Pump han bare jumper ind på den her måde. Ja, flot retake fra dem. Det må vi give dem. Det er bare svært at stå derinde. Ja, men lige pludselig med et bombplan, så kommer der i hvert fald lidt valuta ned i tegnebogen. Men det er altså ikke nok til at få det hele med. Ja, måske lige en digel, der skal komme nu. Kom bare med den. Heller ikke i den her omgang får vi nogle af de her lidt heldige skud. Han er altså også virkelig ved at være helt flyvende med AWP'en. Det er måske også lidt frive for ham bagefter. Ja, hvad kan Markeren gøre? Lucky, det måske godt vil svinge, men kommer ikke rigtig ud. Og så har vi Tasman, der bare kører offensiv. Ja, han står godt nok lidt offensiv med den her M4, men der er stadig mulighed for, at der kan komme et lille våben. De ser ikke hinanden. Men Lucky, han skal gøre det helt alene. Og hvis det ikke bliver til runden, så vil jeg i hvert fald gerne måske lige se, om man kan få et kill mere. Det kunne altså være det en luksusting. Så er det altså nu. Forskellen skal til at komme, så er det altså Novak, der lige får taget det første. Slet ikke den her start, vi måske har håbet. Og lige ud og kigge lidt på korten. Har måske også lige manglet Sashi, der kommer lidt ind med AWP'en. Lucky, der måske ikke helt har fundet sit storspil frem. Den her AWP, der nogle gange kan være så vigtig. Det er lige nu Novak, der er virkelig også god til at tænke tingene over til Sashi. Og de har bare måske ikke været gode nok til at tage tingene. Nate, er du sindssyg, han tænker det hele. Står også klar med AWP'en, så kommer popfladsen, men Kappe kommer så helt på den anden side. Kappe vil gerne være op og sætte farten, men han står så direkte i Molotov'en. Har altså ikke rigtig håb, at slås med, men det er et stort kill, der kommer fra ham. Og hvad så med de andre? Kan de også formå at komme ud og få gjort en lille smule, så det er altså ikke kun Kappe, der ligesom skal åbne festen. Ja, det er ikke den kønneste duel, men lige på til det her B-start bliver åbnet. Spil nu bare i sikkerhed, de skal altså væk fra det her. Nej, Tasman, der kommer i ryggen. Mister, der lukker ned for sporen. Her taber sin timing. Ja, vi skal have den her runde. Vi skal have den her runde lige nu, Sashi. Lucky, der står langt frem. Står til gengæld ikke rigtig med nogen armer. Mister, der også kan se, der er i hvert fald sket noget nede på midten. Og Lucky, han kan høre, at de begynder at bevæge sig væk. Så det her, det er en runde til Sashi. De får altså løst det der, så Kappe, der åbner festen. De andre kommer ud med den bagefter. Vi skal virkelig være glade for, at Syferen han får ramt sit skud. Og han kommer til at bevæge sig lidt underligt ned på midten. Men det vi kan få, det skal vi også tage lige nu.
de har altså bare stadig ikke skræmmende mange penge over for Novak. Når vi lige kigger lidt på det. Især også, når de får sparet de her 2 våben. Inklusiv også AWP'en. Altså der, hvor vi godt kunne tænke os, at Lucky lige kommer ind og bare sætter sit punktum. Bare siger, okay, du spiller med AWP'en, det gør jeg også. Men du får så ikke lov til at skyde mig ud af serveren. Kom bare med den, Lucky, det er nu. Vi vil gerne lige have et stort lækker kill fra dig. Ser ikke rigtig noget, man ser i hvert fald måske lige en enkelt. Men der er godt nok mange spillere, der hopper mod B-siden. Der er 3 spillere, der hopper mod B. Det er virkelig også en god net, der bliver kastet ned med den, så han ikke rigtig kan få det udsyn. Ja, så kommer smoken. Der sker altså ikke rigtig noget, og nu er det første lille minut ligesom gået med det opbyggende spil. Så kender vi det igen. Lower Darken er blevet taget op på korten. Og ved de så gerne over på korten, jamen der står han jo altså bare på langdistancen lige nu med AWP'en. Han har været giftig. Han har været meget, meget giftig med AWP'en, men altså prøv lige at se, hvordan de også står lige nu. Hvis Sassy kommer et split mod B, så står der altså 3 til at modtage dem. Novak, der har måske gættet rigtigt en lille bit smule. I hvert fald smoken, der kommer til spawn. Men prøv lige at se, hvordan han gemmer sig op på stilladset. Det er altså nogle gange en position, der ikke altid bliver clearet det her. Det kan godt gå ind og koste rigtig dyrt det her. De skal virkelig være oppe og clear deres vinkler. Cabby er fuldstændig flasset, men ser ikke positionen. Ej, her de får så lavet et rigtig godt setup med hinanden. Og lige pludselig står de altså tilbage 2 spillere ned på midten. 20 sekunder tilbage. Sassy, der er simpelthen ikke rigtig noget at komme afsted. Og hvad så Syfon? 10 sekunder. Skulle ind og finde 2 spillere. Det får man jo ikke lov til det her. Ja, det er så svært. Han bliver simpelthen straffet med AWP'en, der bliver sparet, men det er altså Novak, der kommer op på 11. Overhovedet ikke den her start, vi har håbet, vi skulle se på DOS 2, men det er lige nu Novak, der klart spiller et lille gram bedre i forhold til Sassy. Sat sig rigtigt over på B-siden, og det er lige præcis Sassy, der hopper direkte ind i stakket. Og så er det sgu heller ikke nemt, når modstanderne lige pludselig gætter rigtigt. Skal de altså lige have en samtale igen. Det giver altså også lidt et problem over for Sassy. Det er heller ikke rigtig for at plante bomben. Det giver ikke de her ekstra små penge til, at det måske kan komme kø fra dem. Syfon, der skal være glad for, at han i hvert fald dør før tiden. Men vi har Lucky med den store AWP, som han lige fik lov til at arbejde lidt med. Men de kills havde bare ikke rigtig nogen impact. Før det ligesom bare var lidt for sent. Se, hvad tingene kommer til at være her. Her Piggy kommer til at være der på midten. Her det er noget af det underlige jump, han kommer med ned på midten, og det kan man altså godt forstå, at Lucky han ikke helt er opmærksom på. Det er simpelthen nu, vi skal have kvaliteterne over fra dem. De har valgt at tømme sparkrisen. I håber om, det er nu, de ligesom skal lave det store comeback over for Sassy. Hvis det ikke bliver tilfældet, ja, så må de altså bare over ligesom at vise, at Nuke, ja, det er deres hjemmebane. Se om de kan finde timingen, når vi lige kigger lidt groft på det igen. Der står altså kun en enkelt ind på B-start. Det er Cabby, der skal ned og lave det her fake på midten. God smoke, der kommer ned til midten. Og se, hvor meget plads han ligesom får taget det her. Smoke, der kommer kontra. Cabby, der ikke rigtig finder noget. Så kommer der altså måske en rotation op på B-start. Det er nu, de skal komme afsted. De må simpelthen ikke give ham pladsen herinde. Han må simpelthen ikke få lov til at stå og skyde dem på den her måde. Sassy, kom nu afsted. Det koster dyrt. Det koster møghammer dyrt. 2 spillere, vi har tilbage. Lucky sammen med Syfon. De får lov til at plante bomben, men vi har altså set, hvordan Novak, de har været rigtig gode til at køre et retake sammen. Og den her gang kommer der altså 3 fra Darken. Og hvordan får Sassy løst det her? Ja, det bliver så svært. Hej, hende Molotov, der kommer op af Xbox, så bliver nødt til at bevæge sig. 3, der kommer fra Darken. Utility, der kommer flyvende i hovedet på dem.
Syfon, der ikke rammer noget som helst, og lige nu, så skal Lucky gøre det, men der har simpelthen ikke nogen chance, han kan gøre noget derinde. Novak der er oppe på deres 12. runde. Sessi, der er simpelthen ikke fået gang i den energi, som vi havde håbet, vi skulle se fra dem. Ja, man kan måske også argumentere lidt for, at når Cappy han ligesom dør ned på midten, så skal de simpelthen også angribe over på B-siden. Og det her, det kommer de altså måske lidt en efter en. De mister i hvert fald 2 spillere til pump, som man måske ikke helt skulle have haft. Men nu må de altså bare tage 3 runder i streg. Og lige pludselig med et ringere køb. Kom nu lige, Sassi. Vi har simpelthen behov for det her. Nuke er selvfølgelig jeres hjemmebane. Det kan blive sendt afsted, men der kommer så meget utility. De får bare rigtig lov til at komme afsted. De bliver knust, inden de når at komme ud på den anden side. Vigtig kill, der kommer fra Mester. Men der står så bare flere spillere klar til dem. De ved godt, de skal ned og få straffe ham hernede i pitten, men det får de måske ikke engang helt løst. De er altså kun Lucky, vi står tilbage med. Overhovedet ikke den her start, vi har håbet, vi skulle se. Lucky mod 3 spillere. Potentielt den sidste runde, vi har på det første map i det her BO3-opgør i ESL Challenger League. Den tredje af slagsene. Lucky, jeg har hørt det, men desværre når han simpelthen ikke at omstille sig. Det bliver 13-9 på det første map. Og ikke andet for, at vi er altså bare tilbage med det andet map, som bliver Nuke her meget, meget snart.